Med museum? Ja. Jo. Ja, men kunne de her en sejl derinde? Og man kan hvad? Ja, hvis det er, kunne de her se det, ikke? Gudstjeneste? Tror det ikke? Ja, gudstjeneste, det tror jeg ikke, han har set det, vel? Nej. Det er på bogen, det kunne de her en sejl, ikke? Men Men også kan det være, så at det her museum, det er åbent. Men ikke det er fra? Jeg tror, det er fra to. Et eller to. Ja, et eller to. Det er senere, hvis det er. Men de tror ikke, han kommer ned og siger det. Det er. Så stadion, den kommer derovre, ikke? Stadion, det er meget længere ud. Ja, meget længere ud. Ja. Ikke, det kommer, men det er alt for langt. Det er ude, det er meget på den anden ende af byen, hvis man kan sige. Nå, så det er vigtigt for klare veje derude. Ikke herfra i hvert fald. Ja, det kan jo ikke noget, de følger mig derude. Nej, det er næsten ikke tid. Hvad for kunne de her se det, altså? Hvad? Hvis det er, så kunne de her se det, ikke? Men jeg kan lige se på fodbold. Ja, ikke? Ah, ikke min store hobby. Ja, dog. Nej. Det er god. Herfor har de selv et øje ved at vise mig, at jeg er ikke godt kendt i den her Udolfi-kirken. Kunne du ikke have sat den? Hvad for noget? Udolfi-kirken. Ja, Udolfi. Ja, nå, fordi jeg tror, at hvis det var, at vi skulle lige have sat den. Hvad for noget? Der er flere, hvis det er, at vi skulle lige have sat den. Nej, det ligger lige derovre. Så skulle de lige have set det? Ja, de har set det. Har de noget at træne den? Hvad for noget? Hvis det er, at vi skulle lige have sat den. Nej. Er det rigtigt? Ja. Det var ærgerligt, for jeg kunne godt lide at se, hvis der var nogle dyr seværdigheder her. Jamen altså, det ligger lige deroppe, ikke? Nå, den er god. Jeg tror, det er bedre, det bliver stærkere. Hvorfor skulle du ikke have salt derinde? Hvad for noget? Hvis det er, hvorfor skulle du ikke have salt derinde, ikke? Så er det ikke det nærmere? Det skal det ud på stadion? Ja, det er også en salg. Jeg skulle også på museum og det og det. Altså museet, det vil jeg ikke, men stadion, museum, hvis de forestiller at bruge for alt kirken, godt? Ja. Ja. Museum, det er lige her. Ja, museet, det er lige efter den hvide kirke deroppe. Ja, den så kommer en stor bygning lige efter. Nå. Det er museet. Jamen, kan du ikke helt sætte den så? Hvis det er, de bruger, kan du helt sætte det? Men det forstår jeg ikke rigtigt, det der. Nå, ja, der kan sige, hvis det er, kan du helt sætte det. Men museum, altså. Ja, museet. Det er på højre hånd. Selve gymnastik, der er altså er ude på Idrætsparken. Og, gymnastik? Ja, og med gymnastik er det. Ja. Ja, det er Haralds Lund, hedder. Nå, men så kan du ikke have salg. Ja, selv det må være lige ved siden af. Det er også der. Det er nå, der. Den er ja, det går nok god stadion. Og så siger jeg, hvis det er, kan du ikke have salg, ikke? Ja, så siger jeg tak for det, hvis det er, at du skulle lige have tegnet, ikke? De skal bare lige altså, ud på hovedvejen, og lige forbi tyren, og ned forbi til et blinklys efter tyren, og så lige til venstre. Det er Borgergade, ikke, Tom? Jo. Den hedder Borgergade. Ja, Borgergade. Den er god. Tak for det. Hvad så kan vi se, om det kan være en den? Hvis det er kirken, det kan du lige helt se det, ikke? Og hvis det er stadion, hvis jeg kører den vej, kunne have en trætlen. Ah, come on, brother. Stay, come on. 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 Come on, brother. Stay,